Der skal tanke! Der skal tanke! Ja, hvad? Men jeg skal have benzin! Jeg skal have benzin! Nej, okay. Jeg kan i, hvis den der var sædetanket, så kan jeg vel gøre 10 liter i. 10 liter. 50, 10, 5 liter af 100 milliliter.
Jeg troede bare, du ville vente. Ja, jeg havde det faktisk godt, at jeg så, at jeg kan ikke høre en skid. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Nej, nej, men det er fordi, der var en hund. Thank you.
hvad? Ja, den er 65. Jeg prøver den i 5. gear her. Nå. Jeg synes at den følte rimelig godt med. Er den 125? Kan vi ikke køre ned ved en havn eller et eller andet? Kan vi ikke køre ned ved en havn eller et eller andet? Ja, eller et eller andet, ja.